pile. Hvad? Hej YouTube! Det er jo at vise noget, Minecraft. Ja, og det vi skal i dag, er på min server, der kommer til at stå i DP. Siden dernede. Og den kommer i formskærmen nu. Jeg skal starte med at høre med træ, så skal jeg få bygge mig et hus, og på et tidspunkt kommer nogle af mine venner nok også ind. Jeg ved ikke helt. Og hvis I spørger mig på Skype, jeg vil højst tage 2 af jer. Jeg gider ikke tage så mange af jer. Og hvis jeg får nok, hvis der er 300, der ser min video i dag, ja, så sender jeg en lille præmie ud til en af mine steder, og det bliver en computer. Det bliver en Mac, tror jeg. Det bliver sådan en Mac. Jo. Okay. Og den kommer en måned efter vi har gjort det. Og så er der spørgsmål til hvor man kan, hvordan man kan en cowboy redder ind til byen om fredagen. Hvornår tager han derfra? Det var så spørgsmålet. Og det ved jeg godt selv, men det må jeg ikke sige. Og alle mine venner og alt det der rigtige venner, de må ikke sige. Så ja, jeg har tænkt mig, det er at jeg skal bygge det her i survival. Ja, det er sådan set det. Det er noget mere træ. Nej, det er uden lagt og æble. Tak. Det er en hel masse. Helt masse. Jeg hugger træ. Okay, når jeg lige har hugget det her, så skal jeg sgu i gang med at bygge et hus. Og der er 2 af jer, som så der kan få lov til at det, og den er helt privat, og det er fordi den er med her. Der kommer kun til at stå i køen, der kommer ikke til at stå andet. Og det er fordi, der er kun 2 af jer, som så der må man spille med mig, og I skal ikke plage mig over det. Så ja, så gider jeg det. Det er der jo. Det kan man se så meget fedt ud. Nice. Ja. Det er så stort nu her. Når jeg har lavet det her hus, så skal jeg høre Minecraft.
En højere. Okay, godt. Green her back. Og jeg får lavet mig question table, jeg kan se. Kommer nok til at se det mange fejl. Hvorfor står det lidt som fejl? Den der konkurrence. Hvis der ikke er nogen, der står forkert, så ringer på den videre. Så lader jeg ikke og YouTube, den har lige den snart slut. Og så kommer der en pakke 2 i morgen, hvis nogen gør det. Det var lidt svært, så stopper jeg. Nej, lige en pige. Nå, men YouTube, vi ses i morgen eller om lidt. Farvel.